Hej YouTube, jeg vil være lave en video. De alle sammen, de er bare gået pissegalt for mig. Så jeg laver bare en med Survivor. Det eneste jeg har lavet, det er lige den der parasol og det der. Og swimmingpool med kreativ. Ellers så har jeg samlet det her og lavet det med Survivor. Og her har jeg ingenting. Ja, nå, den stil. Så jeg vil bare lige vise, hvad jeg har lavet og sådan noget. Det forskelligt. Her er min jerngolem. Du kan se, han skader mig ikke. Yeah! Søde jerngolem. Så, haps, det er jo lige min. Så vil jeg lave en til. Men kun en. Og hvor mange er man skal bruge? 1, 2, 3, 4. Ja, okay. Det jeg skal bruge for at lave sådan en jerngolem her, det er 1, 2, 3, 4 stykker jern. Og hvad der hedder, et græskar vil jeg gøre sådan der. Det kan jeg også gøre sådan der. Sådan. Men I skal kaste græskar eller bare sætte blokken ovenpå. Nu skal jeg lige vise jer det. Jeg bliver lidt nødt til at spawne den her. Og så, nej, jeg spawner bare lige 4 jernblokke. 1, 2, 3, 4. Okay. Men for det første, 1, og se her, kast op, det kan den ikke. For det første, så skal du bare hoppe og så sætte blokken på. Så sådan får I sådan set en jerngolem. Men det er så om set det. Jeg synes nu, at det var rigtig nemt at lave sådan nogle, når man først lige skal katten. Men så var noget her. Jeg vil ikke rigtig survive eller sådan noget, overleve. Jeg vil bare lige bygge lidt videre. Men jeg bruger nok også lige lidt too many items til det jeg vil lave. Okay, for det første skal vi have repeaters, redstone, repeater, redstone, hvad nu det hedder, stone, stack, hvad nu det hedder, 4 stick pistons, 2, 3, 4, okay, og så går vi herover, og jeg smadrer lige den fakkel og sætter den der. Så smadrer vi sådan her, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, så kommer den sådan der, så sætter vi dem der, nej, så skal den lige, skal være her, og her. Okay, og så var her, så lægger vi lige dem her, den der, den der, den der, der, ja, der. Og så smadrer vi lige den nederste blok her, sådan. Sådan. Okay, og så laver vi det her. Så får vi den her til at gå sådan her. Så ind der. Og så laver vi det samme herover. Hvordan var den gik? Den gik ind, hen, op. Så bare sådan der. Så ødelægger vi den der. Og så i stedet for sætter vi en repeater der. Så går vi herud. Dækker de her ting til med normalt stone. Og lige sådan der. Det er bare nemt. Og så var den her. Så bliver vi nødt til at smadre den ene her. Og smadre den der.
og sætte noget redstone der. Forkert. Ups. Fail. Så laver vi den der, den, og den. Nej, ikke sådan. Her sætter vi så sådan et lever, og så her lægger vi den der. I will try så sådan der, så sætter vi så en lever, hvis jeg lige kan finde den. Sådan der. Så sætter vi en lever der, så lukker de. Og så sætter vi en lever her. Så laver jeg den ting, jeg gerne vil have. Så der er sådan set ikke helt så meget, jeg rigtig vil. Så jeg tror bare lige, jeg vil lave den her random. Så jeg tror, det er slut nu. Det her, det vil bare lige så, I kan få en forspring på alle de ting, på det vi kommer til at opleve imens. De kommer nok også til at opleve, at jeg laver lidt forskelligt her i Minecraft, som nogle figurer herinde på mit område. Nå, men vi ses. Hej!